I dag er SkateCity's videoblog på besøg hos Haderslevs borgmester Jens Christian Gjesing. Han har været så venlig at tage sig lidt tid til et par spørgsmål om SkateCity Street Dome-projektet. Når man som politiker pludselig kommer til at arbejde sammen med energiske unge mennesker, som organiserer sig på en helt anden måde, end vi har været vant til, sådan som dem i SkateCity, dem bag ved SkateCity gør, så får man gode overraskelser. Jeg sad til et møde her på Rådhuset for et par år siden, og hørte om de her ikke-organiserede, som vi kaldte dem. Da jeg 10 minutter efter cyklede hjem, ned tværs over gravene, så blev der råbt, hej borgmester, det er da et godt møde, I har haft. Så siger jeg, hvordan kan de vide, det er kun 10 minutter siden? Jamen det er fordi, de unge mennesker, de har nogle kommunikationsmidler via sms'er og på anden måde, så kom ikke her og sige, at de ikke er organiserede. De er bare selv organiseret på en helt anden måde. Det var en positiv og stærk oplevelse for en gammel politiker at få held i hovedet. Jeg glæder mig rigtig meget til, at vi får SkateCity endelig etableret. Der er så meget i gang for dem, der går i de organiserede idrætsforeninger, på fodboldfronten, på ishockeyfronten, på skøjtefronten. Der er rigtig mange steder, hvor vi er med. Men vi savner noget til ungdomskulturen, til den uorganiserede, eller rettere den selvorganiserede kultur. Og med den energi, der ligger bag ved Skate City Haderslev, så tror jeg på, at det bliver alle tiders. Hvis jeg var ung, så ville jeg rigtig glæde mig til, at det her det kommer op at stå. Som borgmester i Haderslev er det mig en virkelig stor fornøjelse at være med til at anbefale Skate City-projektet på havnen i Haderslev. Det er noget, vi har arbejdet med gennem nogle år. Ja, vi er måske så meget sagt. Der er nogle unge mennesker med meget stor energi og dynamik, der har arbejdet med den her planlægning. Nu bliver den støttet af nogle store fonde og Haderslev Kommune. Og det er mit håb, at vi snart ser det realiseret på havnen. Det vil blive et fantastisk levende center for ungdomskultur, skaterkultur, byrumskultur. Det vil blive et markant omdrejningspunkt, ikke bare for Haderslev Kommune, men for hele regionen. Det er lagt op i et plan, hvor vi virkelig glæder os til at se, at der kommer liv på havnen. Der kommer liv blandt de selvorganiserede unge. Jeg kan kun på det allervarmeste anbefale at støtte det her projekt.